Ej, hvor er det flot. Er det så mig? Er det så mig? Hvorfor gør vi det her? Det var egentlig bare et lidt sjovt projekt, som jeg sådan, har egentlig brugt et par år på at rende rundt og klippe nogle hjerter og synes, at det var meget hyggeligt. Og så fik jeg den her idé om, at det kunne være rigtig fedt at sprede det ud til sådan lidt flere mennesker. Og Nørreport er et af de steder i Danmark, hvor der passerer allerflest mennesker forbi. Der kommer ca. 50.000 mennesker gennem Nørreport hver evig eneste dag. Og det synes jeg kunne være lidt fedt, hvis de alle sammen sådan fik en lille smule glæde eller en lille smule mere kærlighed i hverdagen. Så det er derfor, vi gør det her. Og med tilladelse fra DSB.